Samsø er et unikt og enestående sted for produktion af rødbeder. På grund af Samsøs milde specielt efterårsklima, har vi en perfekt optagelse af næringsstoffer, hvor vi får et rigtig højt indhold af specielt sukker, som gør, at rødbeden er ekstra sød og dejlig og bliver sprød og god. På grund af den lange vækstsæson har rødbederne også et ekstra højt indhold af mikronæringsstoffer, mineraler og vitaminer. Vi står her foran starten af en rødbedekugle, som gerne skulle blive 50 meter i den retning, inden han er færdig med at høste denne mark. Og i januar og februar måned leverer landmændene rødbederne ned til Samsø Syltefabrik, der så forarbejder rødbederne til syltede rødbeder, som kan købes på glas. Vi putter Samsø på glas, det er fordi vi putter de råvarer, vi har på øen her, rødbeder, rødkål, dem putter vi på glas og forarbejder, og så sylter vi dem. Det er derfor, det er Samsø Syltefabrik. Vi sylter varerne, så alle i Danmark de får en oplevelse af de gode produkter, der er her på Samsø. Det er jo fantastisk, at man kan få lov til at være med til at videreføre sådan en fabrik som den her, ikke også? Vi er jo den sidste syltefabrik her i Danmark, og jeg synes, det er meget vigtigt, at vi værner om det, så det ikke vi skal udelukkende købe udefra, importere alle varer. Jeg vil vælge rødbeder fra Samsø, fordi de har den bedste smag, bedste kvalitet og er sprøde og søde og lækre.